Åbne hoften, roter tæerne fremad. Og lige så stille begynder at flytte moden fremad. Så langt du nu kan komme. Stadigvæk små vidt. Og den har hoften nu. Det er rene gyserfilmen. Hey, der er 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Kom op og stå. Modsatte side. En hofterulle og et squat. Det føles ikke helt rart lige nu. Hoften, squat. Med rulle, squat og hold. Bare lige kan den her gentagelse til at få noget bevægelse i hoften. Jeg ved godt, det er tydeligt. Holder i bunden, deler 2, redder squat. Smuk det ved. En cirkulær knæ og 2 fuld squat. Over rundt. 1, 2, over rundt. Side, over og under. Over og under. Opad og dybt nedad. Opad og nedad. Næsten som om de havde en kugle mellem ballerne, der skulle tegne den perfekte cirkel på bagvæggen, ikke? Over og under. Godt. Modsatte side ned på gulvet. Det kommer til at tage lige sådan til den her side. En albu i. En arm i. Åbner op. Tapper. Løfter knæet op mod albuen. Tap. Løft. Og træk knæet ind. Hvis vi kan ramme albuen, så får du også noget lidt på krogen. Stadigvæk fokus på vores hofter, at vi åbner opad. Tap, løft, knæene op og ud. Ned, op, frem, tilbage. Kun små bitte vidt. Yummy. Opad. Tæerne fremad. Nu gør det rigtig ondt. Sidste smitte bøn. Og stræk sindet fremad. Tæerne opad.